Hey dudes, det er Kongina, og velkommen tilbage til endnu en mega fed dudesdag, hvor jeg håber, at jeres dag er mindst lige så fed som min er, for min den er rigtig, rigtig god. Hvorfor skulle det? Hvorfor skulle jeres dag ikke være god? I har stadigvæk ferie. Jeg kan se det på min visning, at der er helt vildt mange, der ser YouTube lige nu, og det er jeg super, super glad for, så lad os lave flere videoer, mens. Men der er mange af jer, der har bedt mig om at lave en bedre avatar i Roblox, fordi den, jeg bruger, altså til sydenadende, den er rimelig standard avatar, som der rigtig mange bruger. Så der er mange, der bliver ved at skrive, kom lave nogle nye avatar. Vi får se dig lave en ny avatar, så jeg tænker i dag på den her dudesdag, hvor I nogle gange er med til at vælge, hvad der skal kommer nogle gange, så er det vlogging, jeg laver. Det er det hele taget noget, hvor det handler om jer og mig sådan sammen på en eller anden måde. Der tænkte jeg, at jeg vil lave min nye avatar. Jeg ved ingenting om Roblox sådan. Jeg har spillet en del Roblox, men jeg ved meget, meget lidt om, hvordan det fungerer. Så jeg ved ikke helt, hvordan vi laver en ny avatar nu, men jeg har læst nogle af alle de tips, I kom med, og jeg tænker, at vi i fællesskab kan finde ud af noget mega, mega awesome. Men lige nu har vi ham her. Det er mig. Jeg ved ikke, jeg har et svær. Jeg har det her svær, og jeg har aldrig set mig have et svær inde i nogen af spillene, så det ved jeg ikke helt. Hvor kommer jeg fra, det der er svært. Men det her er de ting, jeg har. Og det er ikke de fedeste ting, vi har. Vi har nogle solbriller. Næh, ja, det er meget fint, men jeg har bare set rigtig mange af dem. Vi skal være lidt unikke på en eller anden måde. Vi har Simba som hat lige nu. Og vi skal i hvert fald have en kat på en eller anden måde. Og de her ski, tror jeg faktisk, jeg unlockede, da vi spillede Lumber Tycoon. Jeg løste en eller anden ting der. Nu har vi ski, og vi har... Hvad er det, der er svært, det er åndssvagt. Kan vi ikke få det væk? Hvordan, hvor er det henne? Er det nogen af dem her? Kom, Keen. Hvad er det her? Hvor er det svært henne? Recent? Vi skal ind i gear måske. Sådan, nej. Jo, der. Vi kan have en kur med æg i stedet for. Hvorfor skulle vi ikke have en kur med æg? Vi kan ikke se. Hallo, blod nu hurtigere. Okay, så har vi en kur med æg. Det er dumt. Kan vi ikke tage den helt af? Jo, tage den helt af. Ej, men vi skal næsten ud og kigge på at købe nogle ting, fordi jeg har ikke særlig meget. Så det vi gør, er at vi går ind i... katalog. Vi går ind i katalog heroppe. Det bliver awesome. Hvis I lægger mærke til, så har jeg ikke særlig mange venner på Roblox. Lad mig lige vise jer en gang, hvordan det ser ud med vennerne på Roblox. Der er pt. 4.164 mennesker, der har spurgt mig, om de vil være min ven på Roblox. Og selvom jeg gerne vil være venner med alle sammen, så vil jeg virkelig gerne ikke være venner med alle sammen, fordi hvis jeg skal være venner med jer, så betyder det også, at når jeg går ind i Roblox-spil, så kan I alle sammen se det, og så kan I alle sammen hoppe ind på serveren, og så går det bare fuldstændig koma. Jeg har prøvet, hvor jeg bare var venner med et par stykker og sådan noget. Men hver gang jeg gik ind i et spil, så blev jeg bare overfaldet af for. Og det er meget hyggeligt nogle gange, vi kunne godt lave noget med det. Men det er lidt et problem. Så det er derfor, at jeg er meget, meget, meget beæret over, at der er over 4.000 mennesker, der har spurgt, om ikke de vil være venner med mig på Roblox. Men jeg har ikke sagt ja til nogen, og det er derfor. Så nu ved det, I kan følge mig. Der har jeg 1.000 followers. Jeg ved ikke helt, hvad det betyder, når I følger mig. Men det er der altså nogen, der gør, det kan man gøre. Jeg følger Armin, og jeg følger Joey. Joey, det er Joey fra dengang, jeg spillede DayZ. Han spiller vist også lidt Roblox indvandt. Jeg tror ikke, han gør. Vi har spillet lidt i hvert fald. Skal vi se hans profil? Unfollow, nej, vi vil se Joe. Vi ser Joes profil. Han har en minion. Unfollow, jeg har en minion. Skal vi have en minion? Nej. Jeg kan meget godt lide, vi skal ikke have noget. Også fordi hver gang, det kan godt være, at vi har noget hånd her, men hver gang vi går ind i et spil, så har vi jo ikke noget hånden. Så vi går ind her i kataloget. Det første, jeg godt kunne tænke mig, er, jeg har set nogen have sådan en mega fed kropting, og det har jeg set, man kan få herinde. Til 17.000 kroner kan man få en Corblox Death ting. 17.000 Roblox. Det er jo en hel månedsløn. Og så kan man få den her. Så kan man lige en eller anden boss for World of Warcraft. Det er altså mere cool, men jeg kunne godt tænke mig, at vi købte... Kan vi få den her helt væk? Den er... Nej, det kunne vi ikke. Kan man lukke den? Det vil vi kunne lukke den. Der vi går. Ja, vi tænker, vi kunne købe... Vi kan ikke købe pingvin. Hvor mange vil se min video, hvis jeg var en pingvin? Jeg tror... Ja, det er lige før, jeg gør det. Det er lige før, jeg gør... Ej, vi skal ikke gøre det. Vi kan købe alt muligt sejt. Det er sådan kroppen, så kan man altid putte tøj på. Skal vi være en pingvin? Nej, det skal ikke være nogen pingvin. Simpelthen for dumt. Lad os... Det er så ikke set. Vi kan være en snedronning. Der er faktisk ret mange ting her, så i relevans. Kan vi prøve at kigge på, hvad der sælger bedst? Det er... Pigen sælger bedst, og så manden lige bagefter. Roblox pige... Jeg kigger på den her Robloxen 2.0. Fordi den synes jeg så meget godt ud. Men jeg ved ikke, den her... Kom nu. Der. Jeg synes, vi skal tage den, der hedder Robloxen 2.0. Den koster 15 Robux, og vi har, som I ser op, hallo, 2670 Robux. Og jeg er ikke tænkt mig, vi skal bruge dem alle sammen. Vi skal til at købe nye alt muligt, for jeg bruger rigtig mange Robux, når jeg spiller. Men lad os købe den her til 15 Robux. Det kan godt lige overholde. Lad os lige se, hvad der står. The first official Robux body package. You get a cool new set of arms, legs and torso, all for one money. For one money? Det er jo løgn. Der er 15 monies involveret. Okay, så har vi den her nu. Edit avatar. Tager vi den så...
Har vi taget den på nu? Nej. Roblox torso. Det er jeg. Vi kan... Okay, så vi kan nøjes med kun at tage noget af den. Tag det ikke meget godt ud. Hallo? Er du færdig nu? Er du Roblox? Det er bliver du stærkere, hvis vi tager den der? Nej. Men vi kan måske godt være mindre brede end i hvert fald. 90%. Lad os prøve at sætte den til... 90% der. Og hovedet. Lad os sætte den til... Hallo? Okay, den kan være 90%, eller 100%, eller 95%. Lad os sætte den til 95%, så height. Der. Okay. Det er så godt ud. Allerede nu er vi nået langt, synes jeg. Vi skal lige lidt åndsvær forudbriller igen. Hvor bliver de af? Der. Væk med dig. Og vi har smilet på os. Nu skal vi have noget tøj. Vi skal have noget awesome tøj nu. Hvordan får vi noget mega fedt tøj? Der er nogen, der har taget min t-shirt og sælger dem på Roblox. What the crap? Okay, vi er nødt til at købe en. Tordenskjold har lavet min t-shirt. Han har stjålet mit design. Han har stjålet design som Idolshop har lavet. Det er ikke mit design. Det er den klassiske Keen t-shirt. Er du fan af Keen, så har du endelig chance for at udtrykke det ved at købe en af disse t-shirt. Made by Warhammer, a.k.a. Tordenskjold. Okay, nu køber vi en Tordenskjold, men jeg synes, du har taget min t-shirt. Og nu tjener du Roblox. Så nu tager vi den. Vi kører den. Vi skal have, fordi det er en god idé. At vi tager den på her. Sådan, nu tager vi den lige på en gang her. Den Keen t-shirt. There we go. Det er faktisk slet ikke dumt. Lad os lade den 3D igen, så vi kan give den rundt. Sådan den der. Og så ved vi har det her hår her. Og katten Simba herude her. Okay, så vi kan godt købe noget andet hår. Og så stadigvæk have Simba. Okay, så lad os kigge på at købe noget andet hår. Lad os se, hvor er det henne. Det er bodyparts, faces. Vi køber et andet hoved. Det er mærkeligt. Ej, vi skal ikke have noget andet hoved. Vi skal have clothing, hats. Og så skal vi se, vi kan sortere op på bestselling. Det er de hatte, der sælger bedst. Er det også hår herinde? Vi kan købe sådan en krone. Galaxy Girl! Hvis jeg havde pige, så er den der mega fed. Okay, så det herinde, det er også hår set ud til. Vi skal have noget hår, som vil passe til at have en kat på os. Der er mega meget hår at vælge imellem. Der er 321.209 sider af hår. Jeg finder aldrig ud af, hvad jeg vil have. Jeg synes også, der er meget af det hår, der er både langt eller til piger. Og ikke få noget under. Men jeg kan ikke finde noget hår, der passer til mig, synes jeg. Red Surfer her. Brother Golden her thingy. Prøv at se, den er 5.700 Roblox. Var det sindssygt for noget hår. Med noget kaninø her. Astral... Det skal måske være noget denne her stil. Prøv at se, jeg lige nu kigger på denne her. Eller denne her. Hvad for en tror I Simba vil? Det er jo Simba, der skal lide. Hvad for en tror I? Vi kan også Dreamy Black. Dreamy Black, det er så meget mig, er det ikke? Jeg skal have sådan en drømmehår. Kan man prøve den på sin figur inden? Er det den her? Jeg tror, det er den her, vi skal. Vi kører den her. 100 Robux, det er næsten ingenting. Edit Avatars. Sådan der. Lidt af de andre her. Sådan der, væk med det. There we go. Og sådan der. Simba, er du okay? Lige sige Simba, okay. Hallo, kom du? There we go. Simba har det fint. Det ser meget godt ud der. Jeg synes, jeg ser både ung og stærk ud. Ung og stærk, det er det vigtigste. Kan vi få noget, hvor jeg har skæg også? Det ved jeg godt, der er mange børn, der spiller Roblox, men det kunne da godt være, man kunne få noget, hvor jeg havde skæg. Lad os prøve at se. Beard. Der er noget, hvor man har skæg. Se, 1200 et eller andet. Hvorfor koster den så meget? Den er limited edition. Den har kostet 140. Nu koster den 1288. Så går vi den her. Vi skal have noget med skæg. The toughest guy on Roblox just walked up to you. He's got a beard. What are you going to do about it? Den kører vi. Vi skal have skæg, fordi Kom Kina skæg. Så skal vi også skæg. Og vi skal også have nogle solbriller. Fordi det har jeg ikke så meget på, når jeg spiller. Men jeg har det på mit profilbillede. Så skal vi også have. Ser det godt ud? Så ikke det ser så godt ud. Måske hjælper det, når vi får nogle solbriller på. Lad os prøve at kigge. Jeg synes faktisk, de her briller er meget fede, men de koster næsten 1000 Robux. Eller Robux. Det er altså rimelig mange penge. Hold da op. Det er rimelig mange. Jeg er også lidt for, er det spilleren selv, der sidder og designer de her ting, og så sælger dem? Fordi det er da mega cool. Jeg kunne da også designe alt muligt, så alt muligt Comkeen-stof. Det kunne da være mega cool. Men 898 Robux, det er altså ret meget. Jeg synes, de er ret cool, men jeg tænker, vi kører de hipsterbriller i stedet for. For nu har jeg et hipsterskæg. Skal der også have hipsterbriller? Skal vi ikke? Jo, det skal vi faktisk. Bye, hipsterglasses. There we go. Sådan der, og et af avatars. Og tager vi på. Det bliver mega godt. Vi skal have nogle fede bukser. Jeg tænker, vi skal have nogle shorts, fordi jeg går meget shorts. Jeg kan næsten ikke have andet på en shorts. Det ser okay. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke helt. Det er det der skæg der gør det, tror jeg. Skal vi prøve at tage skægget af igen? Nu synes jeg heller ikke, det passer med de briller.
Jeg tager igen. Det var spild af alle mine Robloxer. Robux. Jeg ved ikke, kan jeg sælge dem igen? Det kan godt være, jeg kan. Lad os finde. Vi finder nogle shorts i stedet for. Vi skal have nogle shorts. Og så kommer vi ind i clothing. Pants. Er der shorts? Så jeg synes også tit, så det her, det er jo ikke pants. Det er jo en helt tøjting. Lad os prøve at se. Shorts. Okay, jean shorts. Lad os prøve at kigge på best selling engang. Det her er jo ikke shorts. Det er jo fuldt tøj. Ting. Jeg kan ikke kalde det shorts, når det ikke er shorts. Okay, jeg kan ikke finde nogen shorts, jeg synes, jeg vil have. Så lige nu holder vi fast i dem, vi har. Jeg synes måske, min mand er for... Lad os prøve at kigge på min mand. Jeg synes måske, han er for sådan... For mørk i det. Jeg ved ikke helt. Han er meget, meget sort. Meget, meget mørk. Vi skal ikke have de der ski på. Lad os de der ski igen. Ikke mindre, vi skal have dem på. Men jeg synes, han er meget, meget mørk i det. Og det er også en mørk t-shirt. Også noget, jeg har lavet. Han har på. Så jeg ved ikke, om vi måske... Zoom ind på ham. Jeg ved ikke, om du skal måske bare det lige nu. Men det vi har kigget i, det er lige på, man kan få en jetpack, og man kan få et mega fedt skateboard. Og jeg ved ikke, det kunne jeg bare godt... Man kan lege det. Men ikke købe det. What? Rent? Det er... Men så har man den i 2 måneder. Hvad så? Så giver man 100 Robux, og så har man den kun i 2 måneder. Så vil jeg ikke have den. Nej. Så finder vi noget andet. Jeg vil ikke kun lege ting. Vi kan ikke give jer... accessories, hvad man får der? Headshot, alt, man kan få alt muligt. Det har jeg slet ikke set. Face, man kan få et face. Man kan få sådan en der. Man kan få, okay, så det her, det har vi kigget på alt der. Men shoulder, man kan få der. Man kan få en business cat. Vi kan få Simba til at sidde på skulderen. Det er nyt. Det er vi bare nødt til. Jeg kører den. Simba, du er købt til skulderen nu. Edit avatar. Men så kan vi få en eller anden mega fed hat på i stedet for. Yes! Det ser meget bedre ud, også fordi så Simba større og sådan noget. Det kan jeg godt lide. Det kan jeg rigtig godt lide. Det er super. Det er awesome. Lad os købe det her skateboard. Nu har jeg kigget på det lidt længere. Jeg vil have det her skateboard. Jeg ved ikke, hvad vi kan med det. Men lad os da tage det på. Hvor er det henne? Hvor er mit skateboard? Hallo? Clothing? Gear? Der. Det er jo gigantisk stort. Det var ikke så fedt, som jeg regnede med. Lad mig bare lige slå det fast med det samme. Jeg havde regnet med, at det ville være federe med skateboard. Men det er jo større end mig, for sådan... Det fungerer ikke, nej. Vi skal ikke have noget skateboard. Valkyrie hjelm til 53.200 Robux. Hvor er det sindssygt. Jeg tror, den ligger på side 7 ud af bestselling. Så jeg tænker, der er nogen, der har købt den. En del faktisk. Jeg tror, tricket er måske, at man laver en eller anden ting til en billig penge. Og så når der er mange, der har købt det, og man kommer op på bestselling, så sætter man prisen helt vildt op. Så folk tror, der er mange, der kører den her. Jeg ved ikke, om det sådan fungerer, men jeg tror ikke, der er særlig mange, der bruger 53.200 på en Valkyrie hjelm. Skal vi købe den? Nej, det skal vi simpelthen ikke, Kong King. Jeg har fundet mig en hat. Jeg synes, den er meget cool, den her hat. Men jeg tænker lidt, at vi måske skal have noget med noget farve i stedet for. Fordi nu har vi meget, meget sort. Vi har en meget, meget sort mand lige nu. Men sort kat også. Med et gult slips, godt nok. Men ja, det er ikke fordi, jeg vælter mig i ting, hvor jeg tænker, at det er mega fedt. Og der er mange af de her hatte, som også inkluderer noget hår. Og det vil jeg jo ikke have. Den her hat er meget fed. Men det synes man, der er noget hår der, der stikker ud. Og det er sådan lidt... jeg har jo hår. Vi kan få en udstoppet missekat. Okay, der er faktisk folk, der køber den her hat. Og se, de sidste 30 dage, det her, der er 12-11 den ene dag. Men der sælges cirka 5 om dagen eller sådan noget. Så den sælger rent faktisk til en gennemsnitspris på de der 50.000 Robux. Det er jo sindssygt. Det er voldsomt. Hvorfor folk alle de Robux for? Er der andre måder at få Robux på, end ved bare at købe dem? Fordi hvis der er det, kan man grind på en eller anden måde? Jeg tror det ikke. Den er mega fed. Det vil jeg medgive. Den er super fed. Men det koster sygt meget, mand. Vi har 2 hatte. Der er den her, som vi kiggede på før, og så er der altså også den her. Og den er grøn for det første, så den giver sådan en lidt anden farve dimension i figuren. Den kostede... Har jeg ikke købt den? Jeg har købt den nu, men vi køber den. Den her har vi købt. Jeg overvejer lidt den her, fordi der er mange YouTuber, der har sådan en ting. Enten så har de en hat på, eller også har de farvet håret en bestemt farve, eller også har de skåret næsen af eller sådan noget. Jeg tror ikke, der er nogen, der skåret næsen af. Men I ved, hvad jeg mener. Og nu får I lige at vide her, at om 2 måneder, under 2 måneder, så går jeg fuld tid YouTube. Og så kunne det jo være, at jeg skulle have en eller anden bestemt ting. Og det kunne godt være en hat. Det kunne godt være, at jeg skulle have mig en hat. Den er godt nok grøn. Og grøn er min yndlingsfarve sådan. Og det er også den farve, jeg har brugt meget i min spil og sådan noget. Nu kører jeg i hvert fald lige. Men jeg ved ikke helt, om den vil passe til designet på min. Nu har vi 2 af dem. Ej, jeg blev snydt. Fordi, prøv at se.
den her havde jeg købt til 20, så står der bare Edit Avatar. Denne her troede jeg ikke, jeg havde købt, fordi der står ikke Edit Avatar. What the crap? De snød. Jeg er blevet snydt. Okay. Det forstår jeg ikke. Blevet snydt. Vi har to af dem her nu. Kan vi sælge den igen, den ene så? Kan jeg sælge den ene igen? Se, nu ser det dumt. Det ser mega dumt ud med det hår nu. Prøv lige at tage håret af. Hvor håret hen? Der. Nu ser vi også dumt ud. Lad os prøve den her hat i stedet for. Og så med Dreamy Black hair. Ser helt klart bedre ud. Men der skal være noget hår jo. Det nytter bare ikke noget, at håret sådan stikker ud igennem det hele. Det er bedre. Det er bedre. Nu har vi to hatte på. Nu er to hatte på. Det går slet ikke. Det er bedre sådan den her. Men jeg er stadig ikke imponeret. Jeg kunne godt tænke mig den her på. Også fordi nu har jeg købt den til en dyre domme. Hvad hvis vi tager det her hår på? Umiddelbart kun meget værre. Også fordi nu har vi to hatte på igen. Hvorfor kan man have to hatte på? Den er totalt åndssvagt. Det fungerer slet ikke. Vi kan ikke have hatte på, åbenbart. Vi skal have det her. Okay, vi kan ikke have det på. Så vi har købt to Lucky Claw hats til 1 milliard kroner. Og nu vil jeg ikke have den alligevel. Det er super. Det er bare skønt. Det er jo bare dejligt, altså. Okay, jeg snakkede længere om, at jeg godt kunne tænke mig vinger. Hver gang jeg møder en, der har vinger, så synes jeg, at han ser mega sej ud. Og jeg har fundet to par vinger, som jeg tænker kunne være interessante. Der er dem her, Heroic Golden Wings. Why dream of flight when you could be flying? De er altså rimelig cool. Og så er der de her Majestic Ice Wings lige her. Dem synes jeg også er rimelig cool. Jeg ved ikke helt, hvad det skal være. De her, altså de koster godt nok 1000, og de her koster 750. Så det er jo ikke billigt. Der er ikke noget, der er billigt af det, jeg vil have. Men jeg ved ikke, hvad det skal være for nogen. Jeg tror måske, de her vil stå meget godt med det sorte tøj, vi har på. Men jeg tror altså også, de her vil. Okay, jeg tror, vi kører de her Majestic Ice Wings. Så jeg godt nok, jeg ikke vil bruge alle mine Robux. Men ved I hvad? Jeg har snart brugt alle mine Robux. What the crap. Tager vi dem på. Ser det godt ud? Please see, det ser godt ud. Det ser awesome ud. Vi mangler en kappe. Mangler en kappe, så er vi været superhelt. Jeg ved det faktisk ikke. Nu er det tvivl. Vil jeg have vinger på? Vil jeg have vinger på? Jeg tænker også, er det ikke så svært at komme gennem døren og sådan noget? Og hvad gør... Hvis nu jeg køber alle mulige ting, som jeg ikke vil have alligevel, kan jeg så sælge dem igen, tror jeg? Oh god. Eller bare spild alle mine Robux nu? Hvis jeg ikke... Nu ved jeg ikke, om jeg vil have de her vinger alligevel. Hvad der, Vi prøver med vingerne. Men jeg tror egentlig, at min figur lige nu, den er sådan rimelig simpel. Vi har fået en ny Simba, vi har fået nogle vinger, vi har fået trøjen på, vi har fået mega nyt awesome hår. Jeg ved ikke helt, I må komme med jeres kommentarer dernede og fortælle mig, hvad I synes. Jeg kunne rigtig godt tænke mig den her Lucky Clover cap og have den på. Men jeg ved ikke, skal vi lige prøve at kigge, om der er noget hår, der kunne passe til måske? Fordi det er lidt det, der er problemet nu, tager vi lige på. Det er lidt det, der er problemet. Der er ikke noget hår. Altså, jeg vil ikke se skaldet ud. Okay, jeg får brug for jeres hjælp til ligesom beslutte mig for, hvad de skal ende med, min karakter skal se ud. Jeg ved ikke, de her briller her. Nu er vi på Stylish Aviator, skal de være på, eller skal de ikke være på? Vingerne, skal de være på, eller skal de ikke være på? Nu har jeg fundet noget hår, som passer nogenlunde til hatten, se. Stikker en lille smule op herop. Det er meget, meget let, så det passer lidt til hatten. Men skal vi have hatten på, eller skal vi bruge det her Dreamy Black her i stedet for, som ser sådan her ud? Alt det må I gerne komme med nogle forslag til i kommentarerne lige nedenunder. Jeg stemmer måske mest for det her look. Jeg ved det ikke. Skal vi have skine på? Hvorfor skulle vi ikke ville have skine på? Nej, måske på. Men skal vi have vores hipsterbriller på? Jeg har købt alle mulige dage, som vi aldrig nogensinde bruger. Lad os sætte de der... Dem her på i stedet for. Jeg ved det ikke, men I må fortælle mig i kommentarerne lige nedenunder, hvad I synes. Jeg håber, I kunne lide den her video. Nu har I i hvert fald fået gjort en lille smule med vores mand. Jeg synes, han er blevet bedre. Han er blevet væsentligt bedre, end han var før. Men om han er færdig, det ved jeg ikke endnu. Det må I ligesom være med til at bestemme. Jeg vil bare gerne sige tusind tak, fordi I så med. Hvis ikke I har gjort det, så husk også, I kan like videoen, I kan smide en kommentar, og I kan vælge os at subscribe til kanalen. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber helt vildt meget, vi ses i næste video.